Et kvarters tid har vi nu til at samle et par af de sportsbegivenheder op, som vi ikke rigtig nåede at få med i vores tidlige aftenprogram. Emnerne i de næste 15 minutter er håndbold og motorsport. Og hvad håndbolden angår, ja, der skal vi dels beskæftige os med det repræsentantskabsmøde, der først sluttede her til aften på Hotel Nyborg Strand. Og så får vi flere gæster i studiet. Men nu først til kvindehåndbold og Europacup. Kun de mest optimistiske tilhængere af Frederiksberg Idrætsforening FIF tog at tro, at de danske mestre havde en chance for at gå videre i Europacupen efter sidste lørdags store nederlag i DDR mod de østtyske mestre fra Empor Rostock. Empor vandt dengang 28-16, og i dag var der så returkamp i Frederiksberghallen. Men det var sikkert svært for FIF-fans at bevare optimismen efter et enkelt kig i programmet. Hele 9 af Empor Rostocks spillere er på DDR's landshold, og der ældste Empor-kvinde samtidig kun er 25, har holdt sikkert ikke nået sin spillemæssige top endnu.